Hej. lad os gå i gang. Velkommen til Ask Me 5. Hvor er det koldt. Jeg har ikke nogen sko på, og jeg står herude. Det er min mor og morfar bor her, og så er der sådan en lang gang-agtig noget her. Jeg synes, det kunne være mega fed. Og jeg er med. Så ja. Det første spørgsmål her, det er, kan du lide kaniner? Elsker kaniner. De ser mødderligt. De ser nuttige. Jeg lavede en video. I går aftes vist. Det første er fra Frederik.Hørning. Er du jomfru? Og det næste er, det er fra Sandra Jensen, ikke? Min ekskæreste. Ej, vi er faktisk slået op, det ved jeg ikke, om jeg har fundet ud af. Men ja, hun var træls. Gå ind og hate på hende. Ej, okay. Hvad vil du være, når du bliver ældre? Gerne være en mand, tror jeg. En mand. Hvor vil du bo henne i verden, tror jeg. Og hvordan er det at være YouTuber? Jeg spørger dig selv. Altså, man ser alting i videoer. Man ser alting i videoer og billeder, og du skal hele tiden have en udstyr med. Og det er egentlig ret sjovt. Men det er også lidt, men det er ret sjovt. Og så er det bare fucking fedt. Mathilde, et eller andet, Charlotte, hvad er det mest irriterende ved at være YouTuber? At folk, når folk de spørger om videoen snart kommer op, eller om der snart kommer en ny video op, det er fandme træls. Det er sygt træls. Det er fandme irriterende. Men det hjælper også en nogle gange. Hvis man ikke bare må komme en video op, så er det så bare smadret personligt i ansigtet. Men hvis en der spørger, Peter, hvordan hedder jeg elsker dine videoer, eller sådan noget, kommer der ikke snart en ny video op, sådan et eller andet, så er det fedt. Godt være, du ikke mener, at de er gode, ikke? Men stadig, altså, for helvede gør det bare. hvad vil du gøre, hvis en pizza hoppede ind i dit hus? P.S. Pizzaen er giftig. P.P.S. Den hedder Bo, som jeg nok. Løb hen på sygehuset, eller noget, og hente en sprøjte, til den ikke var giftig længere, og spise den. Anne underscore Sønderby. Hvad kan du bedst lide, vinter eller sommer? Sommer, for det er fucking koldt. Et eller andet. Har du PS3-spil? Nej, PS3-spil, jo. Hvis ja, hvor mange? Ja, jeg har et PS3-spil uden at have en PlayStation. Men ja, jeg har 20 uden at have en PlayStation. Lucas Smash Original. Original, eller sådan noget, jeg don't know. Hvis du skulle vælge en YouTuber, som du ville være i 3 år, hvem skulle det være? Rohave, Dalflok eller Jonas Engel, tror jeg. CVL Markus, hvor vil du helst på ferie? USA. Philip Gisk, et eller andet Gisk noget. Hvad er din yndlingsfarve? Det har jeg sagt i min sidste afsmil. Yndlings-youtuber fra Kasper Nurk. Det er Jonas Engel. Casey Neistat, tror jeg. Det sejrede også på min sidste. Har du nogensinde mødt nogen på gaden, som kender dig fra YouTube? Ja, 2-3 gange, tror jeg. I øjder jo, fordi det kender alle sådan hinanden-agtigt. Hvis man er sådan halvkendt, som jeg er, så kender man nogenlunde hinanden. Så hvem ser du op til på YouTube? Dalflok, Jonas Engel. Nej, ikke Dalflok, for satan. Han er bare god, men jeg ser ikke op til ham. Casey Neistat og Jonas Engel. Louise Brun, 23. Hvor høj er du? Jeg er 1,74. Derfor kører jeg har altid sådan en halvdyr kamerastiv, fordi de skal være så høje. Og så har vi spurgt på snappen, og jeg så håber, jeg kan få det med her som ordentligt. Det nye snap og det nye insta, det er fucked, så du skal slå lydløs fra og pisse lort hele tiden. Oh shit, sådan her. Okay. Hvad jeg gerne vil opnå ved YouTube? Fuck nu af, det er et fucking pisdyr, mand. Nå, jeg vil gerne... fuck nu af. Nej. Jeg vil gerne, kunne halve leve af det, tror jeg. Kunne halve leve af det? Ja, yeah, tror jeg. Eller gerne leve af det, ikke om, at det ellers skulle være lidt svært. Men leve af det, ja, tror jeg. Her, Albert. Det er med... Jeg tror, det var noget med... med hvad min dobbelthage hedder. Okay. Har jeg også et billede af min dobbelthage på min iPad. Den hedder Kenneth. Sjælde her. Okay. Karoline? Hold da op lidt. Hvad? Kan komme på kunst, eller hvis Spanien skulle være, hvor skulle ja, fed. Det var så slet ikke noget til det. Hej, den er så mange. Det har slet ikke noget med det her at gøre.
livret. Hvad er din livret? Alt det, du bliver fed af, det har jeg sagt. Kasper, bye. Så laver man rigtig pandekager her. Kæft, det var godt, man. Kæft, man. Så det er. Jeg tror faktisk, det er svært, det er jo det. Det er det. Men det var det. Håber I kunne lide den, og hvis I ikke kunne, så skriver for. Hvis I bare dislikker, så er I den største fag, jeg kender, og så skal I bare aflives så hårdt. Skriver for, eller så er I bare dumme. Altså, det er fint nok, hvis I dislike. Nej, det er lort. Men hvis I skriver for, så er det okay. Bare det ikke er sådan noget dårligt video. Det er bare, det har jeg fået 3 af, og det er 2, 1, tror jeg. For jeg laver pisko videoer, så får jeg ikke så mange af. Ja, og hvis I dislikker, fordi at jeg er stilglad, eller arrogant, eller fuck det hedder, så er det altså for sjov, eller sådan noget, ikke? Jeg er der også i virkeligheden, fordi jeg synes bare, det er sygt komisk, også når folk de synes det, eller når de tror, jeg er arrogant, og det der. Eller der er jeg også, men du ved, hvis du forstår. Hvis du ikke forstår, så er det en kæmpe hat. Men det er også, når folk de dislikker, fordi de synes, jeg er arrogant. Det er så sjovt, synes jeg. Jeg synes, det er så sjovt. Det ved jeg ikke for. Men det er selvfølgelig fucking nederen dislikes. Jeg tror, at her på sidste video, 21 likes og 2 dislikes. Det er okay. Men jeg forstår ikke, hvorfor jeg får 2 dislikes. Fordi folk skriver ikke, hvorfor. Det er også det værste ved at være YouTuber, det er dislikes. Jeg hader dem. Det folk skriver ikke, hvorfor. Det er fint, at skrive hvorfor. For eksempel, at der ikke var fokus på. Men det synes jeg ikke, man skal dislikes. Men det må jeg sgu sige. Jeg har en idé om, der er dårlig fokus lige nu også. Men derfor synes jeg ikke, man skal dislike. Så skriv, at der er dårlig fokus. Eller sådan noget i stil. Eller at der er for mørkt, eller at der ikke er nok lys. At der kun, du kan også se her, der er en lampe lige der. At der kun, det er bare sådan en, der er her. Men der er ikke noget lys herovre fra. Sådan noget kunne man selvfølgelig godt skrive. Men det er bare ikke den dislike værd. Bare skriv det. For det er sygt noget end det andet. Og så kan du bare blive ved med at dislike alle mine videoer. Så du får ikke noget ud af det. Heller ikke bedre videoer jo. Men vi ses. Hej. What the fuck?